Det her det er vores produktvideo af vores endelige produkt. Hernede der ser vi dronen. Batteriet det er koblet op til vores drone med plus og minus. Og så har vi en tænd slukknap, og vi har nu her en LED. Hvis vi så tænder for dronen, så kan vi se, at den først lyser rød, for at sige, at den er i gang med setup-rutinen. Så nu her, der er den i gang med kalibrering. Det kan vi se, at den blinker hurtigt. Når den kalibrerer, så skal den gerne holdes plan, for at gyven den kan tage nogle målinger af, hvordan vinklen skal være, når den er plan. Og nu blinker den, fordi at den mangler et receiver sådan af. Nu er jeg tændt receiver, og vi er sådan set klar til at flyve. En sikkerhedsfunktion, vi har lavet i vores receiver, det er, at før man kan tænde dronen, så skal man køre den helt ned i hastighed. Det her det er hastighed. Den skal køres helt ned, og så til venstre, og så tilbage igen. Og så kan vi altså flyve.